Monsun TV præsenteres af Gøjler Produktionsskolen Aarhus. We're a thousand miles from comfort. We have traveled land and sea. But as long as you are with me, there's no place I'd rather be. Hej, hej, og velkommen til Monsun TV. Du ser nu med, som jeg lige har sagt, i Monsun TV. Vi skal byde velkommen til et nyt reality-program. Som jeg er mega spændt på det. Det er også. Det er nice, og det er en introduktion til de her rich kids, som vil fortælle lidt om dem selv og hvad de går og laver. Threat yourself. Den hedder Vincent. Vincent, den rigeste mand i Danmark. Danmark er jo en af de der få lande, som har dronninger det hele. Så jeg synes, det er lige lidt sundt for hele Danmark, at hvis jeg bare har købt det hele. Så, ja. Det er på grund af dronningen, at jeg ikke har købt Danmark. Og, ja. Det er den der, jeg har ejer det hele. Jeg er literally den rigeste mand lige her. Jeg har for mange penge, det er sgu rigtigt. Altså, jeg ved ikke engang, hvad fanden jeg skal bruge den til at se, hvor mange der er. Hvad fanden sker der? Ej, Max, færdig her. Han løber. Jeg får masser af penge. Jeg ved ikke engang, hvad fanden jeg skal bruge det til, like. Sådan den. Ej, der er en lille fattig mand her. Undskyld, mand. Ej, det er sådan maks 3 meter væk fra mig, dude. Ud at bruge pengene. Det er dine penge, mand. Jeg er alt for rig til jer. Kamera! 3 meter! Nu kommer der en bil. Jeg tror lige, jeg flytter mig, inden jeg bliver kørt over. Det er Cassandra, men altså alle mine veninder og venner, de kalder mig professionel. Dagligt der går jeg nogle modeshows for min mor, som er modedesigner. Og ellers så løfter jeg min hund rigtig meget. Jamen altså min hund, den hedder Gucci, og den er sådan cirka så stor her. Cirka. Den er rigtig blød, sådan noget, sådan bare sådan dejligt. Man kan se mærket her. Kan man godt se det? Ja. Jeg har hørt, at det skulle være mega sundt, hvis man er meget udenfor. Men altså, jeg har også bare hørt, at man også kan få sådan noget hudkræft og sådan noget, ikke? Jeg er meget ude at rejse sammen med min hund og sådan noget. Så tager vi ned og besøger nogle venner, jeg har fået igennem både min far og min mors firma. Så jeg er meget ude at se verden og sådan noget. Dernede. Min far, han har sådan et bådfirma med sådan nogle store både. Jeg tror, man kalder dem sådan jagt. Ja. Jo, det er Jin Jong-un. I kender nok min far. Ja, stedfar for at være præcis. Ja, altså, I ved ham, diktatoren. Ham, der opfandt pizzaen. Jo, altså, jeg er så sej. At stripper betaler mig for at se på. De undrer jeg over, at jeg har sko på lige nu. Ja, det er fordi, jeg snart skal ud og bestige Mount Everest. Ja, for 12. gang. Jeg er meget socialt bevidst. Jo, først og fremmest skal jeg lige være online. Du ved, jeg ejer sådan Instagram, Snapchat, YouTube. Jeg har også lige købt Netflix. Ja, ingen er coolere end mig. Og do you know why? Fordi jeg er Mr. Cool.
Min mor, hun ejer sådan cirka 100 hoteller rundt om i verden. Et her, et der, et alle vegne. Ja. Soldado. Mit navn er Greve Karl Christian Hinterhue. Til daglig går jeg på Herne Folkens Handelsskole. Den de lavede til mig, så spiller jeg også tennis i New York med Caroline og Serena. Altså, Caroline Wozniacki og Serena Williams. Altså, det er jo mine trænere. Hvad laver du? Det er min bænk, det er godt. Ja, du sidder udlægger mit skud. Læg. Hallo, dig der, kan du ikke lige tage min pels og brænde den? Jeg gider ikke have den mere. Tag den nu for helvede. Min far ejer verdens bedste advokatfirma, som jeg er med ejer. Og min mor, hun er, ja, hun går bare derhjemme, fordi hun skal jo forsørge mig og pleje mig. Kan du se, altså, det kræver lidt at være sådan her. Udover det, så kan jeg rigtig godt lide sådan til min morgenkaffe med mine morgencigaretter. Altså dem, jeg får specielt lavet af Prins, der er guldfilter på. Guld er bare perfekt. Kan jeg ikke få en ny lighter? Tak. Mit navn er Axel Valdemar Bombardina. Jeg ejer sådan tre boliger lige herom på Strandvejen. Sådan grund af, at mine forældre lever ikke rigtig hjemme. De har bare givet mig de husdomme. Jeg kan bare sådan skifte lidt, når jeg vil, så det er jo meget hyggeligt. Altså, mor og far, jeg er sådan stripklubber sådan rundt omkring i verden, f.eks. New York, Los Angeles, Tyrkiet, Sri Lanka og sådan noget, så ja. Jeg har fået mig sammen med sådan mine venner, og så vi skærer lidt i os selv og sådan noget. Så har noget coke og noget ketamin nu en gang imellem, og så også noget ganja, det er meget hyggeligt. Jeg ved ikke. Følg med næste gang i hvert fald, så kommer det endnu et afsnit med de her rich kids, som man kan grine lidt af. Vigtigt. Og nu handler det om kærlighed, noget helt andet. Fordi at der er en kærlighedshistorie, der bliver vendt på hovedet, eftersom manden i parret, han møder en gammel flamme, som rent faktisk er Line. Det er mig. Jeg er bitch, fordi hun er en drage. Flamme. Du er så sjov. Og skal vi ikke bare se, hvordan det går for det par? Jo, det synes jeg, vi skal. Ja. Ud til kortfilm findes der en rute uden tårn. Lad os se. Viggo, hej. Har du det godt? Og hej, Line. Hej. Går det godt? Det går meget godt. Ja. Hvad render du laver? Jeg går ikke rigtig lavet noget. Bare sådan hygger. Hygger? Af, sådan noget. Så ja. Det er meget hyggeligt. Hvad med dig? Jeg hygger også. Og ja, jeg tænker bare på, hvad skal du for tiden? Har du nogle planer? Nej, jeg skal ikke rigtig noget. Sådan ikke noget? Nå. Hvem er det?
Jamen altså, jeg er jo sådan set Viggos kæreste. Ej, hvor sjovt. Jeg har også været Viggos kæreste. Det har du. Det var rigtig sjovt. Ja. Ja. Nå, tillykke til jer. Vi skulle faktisk videre. Jeg hedder Line. Ja, hej. Vi skulle videre. Okay. Ja. Nå, altså, vi må ses i næste uge i hvert fald. Ja. Okay, ja. Vi ses. Vi ses. Jamen, så. Hej, hej. Hej. Hvad var det? Du skal ikke fucking tage min hånd. Altså, hvad fanden var det der? Det var bare en ekskæreste op der af. Ja, din ekskæreste. Du lignede sgu da i fucking sted. Du lå og knæppede i en eller anden fucking seng. Et eller andet sted. Jeg synes ikke, det er færdigt at behandle mig på den her måde. Du skal fucking helvede til. Jeg skal lige bruge noget hjælp, grund af, at jeg lige har haft skænderi med min kæreste. Hvorfor? Fordi at vi mødte lige min ekskæreste, og hilste bare lige på hende, og så blev hun nok lidt sur på mig over det, og så nu skrædet, og jeg ved ikke rigtig, hvor hun er. Jeg skal lige bruge noget hjælp. Du ved, hvor jaloux hun bliver. Du er nødt til at huske det. Selv hvis du ikke har gjort noget forkert, så må du undskylde. Ja, det er nok. Jo. Se så er du på sted. Jo, det føles. Ja. Hej. Det gjorde der ikke. Der findes ikke nogen rose uden tårne. Nej. Desværre. Surprise. Sorry to say. Men i hvert fald, så... I hvert fald, så skal vi til noget... Lav din egen is. Altså, vi har tre eksperter, som har lavet sin egen is, og det synes vi også bare, I skulle gøre. Så synes jeg bare, vi skal gøre. Nu vil de vise jer, hvordan man gør. Man vil ikke lave sin egen is. Altså, hvis I sidder og spekulerer på, hvordan fanden laver man is, så gør det. Jeg er sikker på, at de gerne vil vise jer lige om lidt. Så jeg ved, de vil vise jer det. Ja. Så kig her, se. Hej og velkommen til DIY med is. Se, vi har ice cubes her. Og banan. Og vi vil lave bananis, hvis I ikke havde regnet det ud. Og skål. Nå. Det første, vi gør, er... At åbne den her pose. Det går ikke så godt, da. Og når vi har åbnet posen, så skal vi... Holy, det er fint nok! Og så nummer tre, så skal vi lege islejen, som vi vil være med, som man gør i alle fester. Det er, at man har den hund i munden, ja, så skal man sætte den videre. Nej, det vil hun ikke. Nå, på to, så skal vi skal... Nummer tre, faktisk. Jeg er god til at pille bananer. Hun skal pille bananer af, det skal jeg også. Er du klar? Hvorfor? Hvorfor må jeg ikke gøre det? Jeg vil gøre det. Det fløj bare lige i mars, der jeg siger dig.
Ja. Og så skærer jeg også noget her. Skal du skære? Prøv at se, hvordan jeg kan slice den her gode banan i op. Så tager vi en god slice lige her. Og så spejler den. Vi putter bananen bare hernede. Ej, Ronny bruger fingrene, det er ulækkert. Nu har jeg ikke bestemt. Vi spiser. Nej, jeg vil fandme ikke have noget, den is. Nej. Og det gør ikke noget, hvis der er lidt skrald på til sidst. Det giver bare lidt. Det giver ekstra smag, og det giver ekstra knask, du ved. Knask. Og så det vi gør, så rører vi det rundt. Ja, og ja, pretty much. Så skal det bare sættes på kø. I 5 minutter, så stiller vi den her. 5 minutter, så køler den af. Så i de 5 minutter, vi kan gøre, det er have alle sammen is i munden, fordi why not? Og er I klar? 3, 2, 1. Ja. Så efter jeg har gået det der skidt. Ja, men det skal først ud af fryseren, ikke? Nå, det skal jeg vil huske at lægge den i fryseren. Ellers er det her spilder tid. Ja. Så efter de skide 5 minutter er gået, ikke? Og så se hvordan vores resultat bliver. Det er så fantastisk, gør I ikke? De bliver til to slags ise. Det er fucking fantastisk. Skal det ikke rigtig, kvinder? Jo. Ja. Se, bananen er spidt. Det er fucking godt. Og så stræsje tjæl. Ja. Jeg synes lige, vi skal smage på den. Synes jeg også lige, vi skal. Det synes jeg også. Det er fint nok. Det smager godt fabulous. Jamen, tak fordi I gad at se med. Ja. Vi ses. Bananis, mange tak. Det så bare mega lækkert ud. Ja, det gjorde det faktisk. Det kan jo godt spise. Undskyld. Har du tykket for meget is eller hvad? Ej, jeg skulle faktisk bare bæve. Jeg prøver lige at kende for lang tid. Er det det? Okay. Det ser virkelig dejligt ud, den is der. Sund og lækker og banan og isterning og... Altså, den blev sådan noget helt andet, end man havde forventet. Men, ja. Men vi skal til noget helt andet. Ja, vi skal til en... En ulykkesfilm, kortfilm. En ulykke, der måske ændrer sig til noget andet. Nu siger tager en drastisk drejning. Nej, det var en ikke. Lidt for revealing trailer. Nej, I får se, hvad der sker, og det gør I nu. Lige nu. It's going out. It's going down. I'm gathering timber. You wanna move. You wanna dance. You wanna move. That's why. Yeah. Skal du også have noget ind? Jo, tak. Jeg har fandme reddet mig i dag. Jamen, det var da så lidt. Jeg har fandme også bare kæmpe for mig i dag. Velkommen til mit liv. Stresset dag? Meget. Søren, hvis ikke den eneste.
meter, altså det er selvfølgelig ikke altid nederen, men... Bare roligt, det går nok, altså det er altid rart at være to i samme båd. er du på vej hjem af? Ja, jeg skal fandme bare hjem og smide benene op. Dejligt, samme her. Emilie. Mads. Jeg tror, at jeg skal til at bide hernede. Ja. Au. Fuck. Åh, oh, fuck, nej. Ej. Nej, du bløder. Ej, fuck. Ej, ej, fuck. Jeg dør. Ej, nej, nej, nej. Ej, virkelig. Ej, jeg er så ked af det. Det var virkelig... Det gør ikke noget, altså. Ej, men du bløder jo. Ej, jeg ved virkelig ikke, hvad der gør af mig i dag. Please, lad mig i det mindste invitere dig på middag som undskyldning for... Det behøver du ikke. Nej, men virkelig. Jeg vil ikke have det godt med mig selv, hvis du... I aften, så skal jeg nok sørge for, at du får noget at spise. Ja. Det er det mindste, jeg kan gøre. Tak skal du have. Ja. Jeg er virkelig ked af det, men jeg håber, du kommer i aften. Emilie så her sammen? Ja, ja, det gør vi. Ja. Altså sådan sammen, eller hvordan fungerer det? Altså... Så er det varmt. Det er virkelig godt, du kunne komme, men har din næste bedre? Der var ikke noget, det bare næste. Den har det fint nu, altså. Jeg er glad for at høre. Jeg sad sådan lidt ked af, at det skete. Hej. Hej. Hallo, vil du ikke lige hjem om noget i køkkenet? Så endte det jo lykkeligt alligevel, hva' Line? Åh, det var sødt. Ja, det var fandme en god afslutning. Men håber jo altid, at det ender lykkeligt. Og det håber vi også for ham gutten, der er lidt ensom i den her musikvideo. Den der kommer lige endelig. Lad os se, om det ender lykkeligt for ham også. Det håber vi. Ja, musikvideoen, den hedder nemlig Laugh and a Half. Let's see. Laugh and a Half. Laugh and a Half. Here you go out to the beach. Beach. Beach.
Den endte jo godt. Det lykke. Gjorde den i hvert fald. Det var godt. Det var en, en god slutning på programmet her for i dag. Så, Namaste. På gensyn. Next Friday and now. 9 o'clock. 9 o'clock. Portent. Ses derude og have en god fest og nyde jeres is og... Hvad med at sætte sådan et tegn ud til folk? Og sådan... Jeg har fanget jer på min sol. Jeg er SOS. Ligner ondt. Jeg var sådan... Jeg blev misbrugt. Bag om scenen. Vi ses, mor og far. Hvis I ser det her... Så vil jeg bare gerne sige...